We march beneath the green flag of sweet magic and blaze with Erin Gora. Bright with the heart of the Shamrock and the Red Cat and Coplica. Just 50 years after Wolf Tone, 5,000 miles away, the Yanks called us a legion of strangers. Det er tirsdag den 4. oktober, og det er en festdag for demokratiet i dag. I dag åbner Folketinget, og her bagved er man ved at rulle den røde løber ud. Og der bliver også besøg af dronningen, når statsministeren skal holde sin åbningstale. Kanal Roskilde er taget til Christiansborg for at følge den lokale politiker Mette Gjerskov, som er valgt til Folketinget af vælgerne i Sjællands Storkreds. Så vi skal se, hvordan en lidt usædvanlig arbejdsdag forløber for Mette Gjerskov. Mette, du er jo med i Udenrigspolitisk Nævn, og din reol afspejler den ligesom dit politiske arbejde. Ja, det gør det. Det gør det. Det vil sige, både ude fra ude i verden, men jo også herhjemmefra. For eksempel fiskekutteren, den har jeg fået, da jeg blev fiskeriminister. Jeg blev fødevareminister, men så er man jo også minister for fiskeriet. Så den fik jeg på det tidspunkt. Der fik jeg også lidt forskellige dyr, jeg skulle huske på. Og de bliver jo selvfølgelig flankeret af Ellingen fra Roskilde. Det skal jo med. Den skal jeg høre også til på mit kontor, synes jeg. Du får ikke lov at glemme, at du er fra Roskilde? Nej, og det skal jeg heller ikke. Det vil jeg heller ikke. Hvad er det så for nogle bøger, du har? Jamen, det er bøger, som jeg har fået fra ærende. Og alt muligt forskelligt, men de fleste af dem, jeg sådan ligesom har herinde, det er nogen, der har noget med det grønne at gøre, eller med det internationale at gøre. Så er der også en meget stolt af en naturvision, jeg har lavet for Socialdemokratiet, hvor man får lov til at skrive politik. Men det kan jo også bare være 100 fredninger, der er foretaget i Danmark. Der er mange mennesker, som er flinke at give mig en bøger eller andet omkring noget af det politiske arbejde, jeg laver. Ligesom fodbolden her er jo, jamen det er noget helt særligt, den slæber jeg rundt til alle mulige møder, fordi at det er jo hele verden, der sidste år under ledelse af Mogens Lykketoft besluttede, at verden skulle have 17 mål, vi skulle arbejde efter. Og de 17 mål er skrevet ind her, og nogle af dem, som jeg er særlig optaget af, Danmark, det særlige danske mål her, det er mål nummer 5, som handler om lighed, ligestilling mellem mænd og kvinder. Og derfor er det her en kvindefodbold, som er designet præcis til kvinder, og for at det skal være nemmere for kvinder at spille med. Og så er der også mål nummer 10, som ligger mit hjerte ganske særligt nær, fordi det er det mål, der handler om, det er lige her, om ulighed. Altså, at vi skal gøre noget ved uligheden i verden. Og det gælder jo både herhjemme i Danmark, hvor der er de rige bliver rigere, og de fattige desværre ikke kommer mere op, men også ude i verden. Så den er jeg rigtig glad for. Det her er et maleri, som jo er fra Roskilde med Vikingeskibsmuseet og Roer og Helge og Domkirken og det hele. Og det fik jeg faktisk af min forgænger Helen Beim, som sad i Folketinget før mig. Og hun sagde, husk nu, hæng det op på dit kontor og husk, hvor du kommer fra. Og det lægger jeg mig på sinde hver eneste dag. Og altså for os lokale, så er der jo forskel på Roskilde og Gundsømagle, men
Men når du er valgt for hele Sjællandskredsen, tænker jeg, så er det Roskilde, der... Jamen, jeg er stillet op i Roskildekredsen. Og det vil sige, at det er det tidligere Ramsø, og det tidligere Gundsø, og det tidligere Roskilde, som nu er en kommune. Og det er min valgkreds. Så jeg repræsenterer folk i Herringløse, og i Gastrup, og i Roskilde. Alle repræsenterer jeg. Men selvfølgelig, man kan stemme på mig i hele Sjællandsregionen. Men jeg er den lokale fra Roskildeområdet. Mette, hvorfor er du gået ind i politik? Fordi jeg ikke kunne lade være. Altså, jeg har altid været politisk interesseret og været optaget af politik på den ene eller den anden måde. Jeg har meldt mig ind i Socialdemokratiet. Så fik jeg lige så blev det sådan måske lidt et tidsspor. Jeg var i Røde Kors som frivillig i 10 år, som vicepræsident og alt muligt andet. Men så kommer jeg tilbage igen, bliver ringet op. Kunne du tænke dig at stille op til Folketinget? Ja, det kunne jeg faktisk godt. Og så det er ikke fordi, jeg har haft sådan en målrettet karriere mod Folketinget, men interessen for politik, den har altid været der. Men hvornår meldte du dig ind i politiet? Eller slået i partiet? Jeg meldte mig ind, da der var formandsopgør mellem Nyrup og Auken. Jeg sad simpelthen hjemme i min forældres køkken og fulgte det i fjernsynet, og så blev jeg så rasende, for jeg synes jo, at Auken skulle have vundet. Så meldte jeg mig ind. Fordi så må man jo gå ind og brokke sig. Det var ikke noget at sidde der hjemme i køkkenet og råbe op. Men har Svend Auken været sådan et forbillede for dig? Jamen man kan jo sige, at jeg kom jo så der... Altså jeg var simpelthen så heldig, at jeg kom til at sidde og arbejde sammen med ham i Folketinget. Hvor Nyrup... Altså, ikke et ondt ord om ham, fordi ham har jeg faktisk også haft en del med at gøre i tidens løb og været rigtig glad for ham. Men Svend Auken og jeg, vi arbejdede rigtig meget sammen. Han havde kontor lige herovre på den anden side af gangen. Og vi sad i Europaudvalg sammen og arbejdede på miljøsager og klimasager og energi. Vi forhandlede, altså ude i sene nattetimer, forhandlede vi klima- og energiaftaler med Connie Hedegaard over i Klimaministeriet og sådan noget. Så han har været en kæmpe inspiration. Og det er jo ikke kun for mig. Det er også sådan, hvis jeg synes, der var nogen, der var sådan lige blevet lidt svag i troen. Så skulle man bare lige tage dem med ned til Svend, og så fik de en dosis Svend. Sådan bare lige et kvarter med hans engagement og inspirerende. Altså så vidste man jo, at klimasagen måtte være det vigtigste i verden. Altså mere behøvede man ikke. I kvarter, så gik folk ud med tindrende øjne. Men hvad var det, Svend Auken sådan hvad var han for et menneske? Jamen... Jamen, Svend Auken var jo sådan en slags dampbarn, der bare fortsat. Altså, han havde nogle politiske mål, og dem satte han sig, og så kørte han bare derudad efter dem. Koste hvad det koste ville, også for ham selv. Det var enormt inspirerende, fordi han ville virkelig noget med politik, og han turde noget. Altså, når hele Danmark sagde, det er helt håbløst med vindmøller, og ingenting kan lade sig gøre, og alt er galt. Så buller han bare derudad og får sat vindmøller op i hele landet. Ikke? Og når vi så sidder og skal forhandle med en blå regering, som er meget træge på det der ved vindmøller, ikke? Så slår han i bordet, og så siger han, i min tid satte vi så mange op, det kan sagtens lade sig gøre. Man skal bare ville. Og det der med at sætte sig nogle mål, som måske kan se lidt urealistiske ud, men hvis ikke du sætter dig de mål, så kommer du jo ingen vegne. Det synes jeg faktisk var ret imponerende. Ej, og han havde jo, det var jo faktabaseret, altså. Det skal man hele tiden huske. Det var jo ikke bare flyvske tanker. Det var noget, han vidste noget om. Men tænker du sådan på ham, når du går ind til en forhandling eller et møde? Hvad ville Svend Auken have gjort i den her situation? Jeg prøver i hvert fald at lægge noget af det på scene, at man ikke bare lader sig... At man ikke bare lader sig lede af alle dem, der siger, at det kan ikke lade sig gøre, og det er helt umuligt, og at det er meget besværligt, og der er meget i vejen. Fordi politik kan rigtig meget lade sig gøre, hvis man vil. Og hvad er det så for nogle sager, du brænder for? Jamen, jeg brænder for rigtig mange ting, men man kan ikke nå at arbejde på dem alle sammen på én gang. Det har jeg simpelthen måtte konstatere, at et år er simpelthen for kort til at nå alt det, man gerne vil nå. Så jeg er nødt til at prioritere, og lige nu er det, jeg prioriterer allerhøjst. Det er jo det, der er mit ordførerskab. Mit ordførerskab er udviklingsbistand. Det vil sige, hele, hvad kan man sige, svaret faktisk på hele den debat, der foregår formentlig i de fleste hjem, flygtningssituationen,
hvad gør vi i forhold til at skabe en mere stabil verden, sådan som mennesker ikke behøver at flygte. Og der er udviklingsbistanden jo simpelthen et spørgsmål om at give mennesker et håb om en fremtid i deres eget land. Så det har jeg brugt rigtig meget tid på. Jeg har også været rundt i Europa og i Lampedusa og tale med de folk, som kommer fra skibene. Få en fornemmelse af, hvad er det, der driver dem? Hvad er det? Hvordan kan man stå der og stige ombord på et skib, som man ved ikke engang kan sejle en helt til Italien? Og hvor man bare får at vide, at de der menneskesmuglere, I skal bare ringe efter kystvagten, når I kommer ud i internationalt farvand. Hvordan kan man finde på det? Og tage sit barn med? Det kan man kun, fordi at man er enormt presset. Og at finde ud af det, og så finde svarene. Og der ligger svarene jo i de 17 mål for verden, som FN har sat. Og det er at give mennesker et håb om fremtid i deres eget land. Det er noget, jeg arbejder rigtig meget med. Fordi at der er så mange, der synes, det hele er håbløst. Men det er det faktisk ikke. Vi har faktisk nogle løsninger. Og der er faktisk noget at gøre ved sagen. Vi behøver ikke at slå helt og komme helt over i fremmedhedet for at løse det her problem. Vi kan faktisk løse det med nogle gode og ordentlige og redelige og hederlige og menneskelige metoder. Og det er jo meget langt fra vores trygge hverdag i Danmark. Altså kan man ikke nogle gange, når man har sin daglige gang her på Christiansborg, så være meget fjern fra den verden uden for det trygge Danmark? Man siger jo, at Christiansborgs vægge er meget tykke, og vinduerne er meget små. Men jeg er faktisk ikke helt enig. Vi bestiller jo ikke andet end at tale med mennesker. Og ikke kun kollegerne. Nej, tværtimod. Kollegerne er her. Det er faktisk nogle af dem, jeg taler mindst med. Dem, jeg taler mest med, det er jo mennesker udefra, som mener noget. Det er, når jeg tager til Roskilde og holder et møde. I morgen skal mødes med nogle partimedlemmer, som er bekymrede. Eller hvad det er, jeg måtte deltage i Roskilde i sidste uge. Nu apropos flygtninge, havde vi et stort møde i AUF med Andreas Kamp fra Flygtningehjælpen. Ikke? Altså, jeg taler med ufattelig mange mennesker udenfor. Men det er jo rigtigt, at vi... Altså, man taler jo ind i en politisk virkelighed, for hvad kan lade sig gøre? Og det er der, hvor man skal huske Svend Auken en gang imellem, fordi nogle gange kan mere lade sig gøre, end man tror. Og der er da heller ikke nogen tvivl om, at der er mennesker, som synes, at de ikke bliver hørt. Og det bliver vi simpelthen bare nødt til at blive bedre til. Men tanken om, at vi bare står sådan lukket ind i et lukkeskab og aldrig hører, hvad folk siger, det passer ikke. Hvad er din holdning til EU? Lige nu står vi jo i en brydningstid i verden, synes jeg. Altså, vi står nede senere og skal lave en kampagne mod en abort. De vil forbyde abort i Polen, ikke? Altså, folk i USA kan finde på at stemme Donald Trump ind som præsident. Der er en brydningstid, hvor lande lukker sig ind i sig selv og lukker grænserne og vil ikke være med i fællesskabet. Og englænderne melder sig ud af EU. Der er en forfærdelig brydningstid, hvor man ligesom har mistet troet på fællesskaberne. Men hallo, altså flygtningekrisen, ikke? Den kan ikke løse sig et land alene. Altså, det kan ikke lade sig gøre. Du er nødt til at have fællesskaber. Du er nødt til at have nogle større fællesskaber til at løse de globale kriser, vi står overfor. Klimakrisen. Altså, der er vel ikke nogen, der forestiller sig, at Danmark kan løse den alene. Eller andre lande for den sags skyld. Så, hvis ikke vi havde EU, så måtte vi opfinde det. Og så måtte vi opfinde det lige nu. For vi har i den grad brug for EU. Vi skal så prøve at få EU til at blive mere fokuseret på de vigtigste opgaver. Og lidt mere måske på nogle af detaljerne. Altså, den gang man var meget færre lande i EU, der kunne man godt gå lidt mere ned i detaljen. I dag har jeg det sådan lidt, måske skulle vi have EU lidt op fra detaljerytteriet, og så op i en højere sfære. Det tror jeg er vigtigt. Vi har jo kolleger i hele verden, som finder på gode ting og på dårlige ting. Og vi prøver jo også at følge med internationalt i, hvad det er, der foregår. Altså for eksempel til det britiske parlamentsvalg, der var der faktisk en britisk politiker, som blev dræbt. Hun hed Jo Cox.
Og så var jeg lidt involveret i efterfølgende, ikke? Altså, at det må bare ikke ske, at politikere bliver slået ihjel. Og så har man så efterfølgende prøvet at lave en kampagne for til hendes minde. Og hun arbejdede på at få en organisation, der hedder De Hvide Hjelme i Syrien, til at blive nomineret til Nobels fredspris. Og jeg har selv mødt De Hvide Hjelme. Jeg har både mødt dem lige på den anden grænse, i anden side af grænsen fra Syrien. Det er simpelthen mennesker, som egentlig er alt muligt andet. Håndværkere og skolelærere, som går sammen om at redde mennesker ud af murbrokkerne. Hver gang der har været et angreb. Og så har de Hvide Hjelme på, og det er derfor, de kalder sig Hvide Hjelme. Og jeg har mødt dem dernede, og de har faktisk også været her i København, og jeg har talt med dem her på Christiansborg. Og så er det jo meget naturligt, at jeg så går ind i kampen for, at de også bliver nomineret til Nobels fredspris. Og så på den måde, både i forhold til Joe Cox, som tragisk nok blev slået ihjel, men også dem, som faktisk prøver at redde liv. Så det er sådan lidt, nu her, det vi har i dag, det er en kampagne, My Body, My Choice, som handler om, at i Polen er de faktisk lige nu ved at overveje at forbyde abort. Altså, det er jo at gå den fuldstændig forkerte vej. Og jeg er formand for et tværpolitisk netværk, vi har her i Folketinget. Det har et meget langt navn, men det handler om seksualpolitik, om retten til egen krop. Vi har lavet alt muligt. Vi har lavet en konference her i København om omskæring af drenge i Danmark. Hvad skal vi mene om det? Men vi har også lavet om humanitære kriser ude i verden. Kvinder er enormt sårbare, når de flygter. Der er meget stor risiko for at blive udsat for seksuel overgreb i en flygtningelejr. Hvad kan man gøre ved det? Sørge for, at der er lys ved latrinerne. Helt praktiske ting. Altså, vi blander os i alt muligt. Og nu blander vi os altså også i den polske debat. Fordi at kvinder har ret til egen krop, og dermed har de også ret til selv at bestemme om og hvornår de vil have et barn, og også hvor mange de vil have. Og det dermed altså retten til også at have abort. Det går vi så i dag, mødes vi en hel masse folketingsmedlemmer. Ja, det var faktisk noget, jeg fik det på en mail i morges, ved 5-tiden, nej, 6-tiden, vil jeg tro. Og så sendte jeg det ud til det her netværk. Det er alle partier repræsenteret i netværk. Vi er alle sammen fuldstændig enige. Og sagde, hvis I vil være med, så mød os nede i salen, når vi er færdige med åbningstalen. Og så er det bare strømmet ind på min mailboks. Jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer. Så det bliver mænd og kvinder og nye folketingsmedlemmer og gamle og tidligere ministre og alle mulige, der kommer til at være med i bare lige at få taget et billede og få lagt ud på de sociale medier. Ja, for du er meget aktiv på de sociale medier, og jeg så også for nylig, havde du et debatindlæg i en af de store landsaviser, Opdrag drengene, og det handler om, at sex kræver samtykke, skriver du. Ja. Og hvad var dit budskab? Jo, men det er jo, at vi synes jo selv, at vi er rigtig gode til ligestilling i Danmark, og vi behandler kvinder ordentligt og alt muligt andet. Men sagen er jo bare den, at der er rigtig, rigtig mange kvinder, der bliver voldtaget. Der er rigtig mange kvinder, der bliver udsat for seksuelle overgreb. Og der er rigtig, rigtig mange kvinder, der bliver slået ihjel af mænd. Og derfor så synes jeg bare, at nu havde der så været en retssag, hvor nogle unge mænd først blev frikendt, og så tiden blev dømt for voldtægt af en ung pige. Og den viste jo, at der er tvivl. Der kan jo opstå tvivl. Og nogle gange, så tror jeg rent faktisk på nogle af de unge mænd, som siger, at jeg tror, hun gerne ville. Altså, at de simpelthen ikke har fattet det. Og det vil sige, at det jeg prøver bare at sige, det er, at vi har rigtig travlt med at sige til de unge piger, pas nu på, og gå nu lige hjem, eller følges med en kammerat, eller tag en taxa. Sørg nu for, at du ikke kommer i en situation, hvor du risikerer at blive voldtaget. I bund og grund er det, vi siger til pigerne. Fordi de skal passe på sig selv, de skal være klar over, de skal beskytte sig selv. Måske skulle vi være lidt bedre til også at sige til drengene, pas nu på, at du ikke kommer til at krænke en pige. Der er jo masser af overgreb, hvor mænd kramser på kvinder. Men også bare at sige, at det kan godt være svært at læse en teenage pige, og hvad det er, hun siger. Så du skal altså være sikker. Og det der seksualitet er rigtig, rigtig svært for unge mennesker. Det er sådan sikkert for mange, men for unge mennesker, der har de altså brug for nogle klare linjer. Og det synes jeg, man skulle tage at hjælpe med at give drengene.
Egentlig er det et råd, jeg har startet med, at jeg har givet til nogle lande i Afrika, fordi jeg siger til dem, at det er meget godt, og Mellemøsten også for den tages skyld, det er meget godt, at I løser problemet med at bure kvinderne inde, enten i huset eller bag noget meget tykt tøj med lange ærmer. Men hvad med at opdrage drengene til ikke at krænke pigerne? Altså, I prøver at beskytte dem ved at tage deres frihed fra dem. Hvad med at opdrage lidt på mændene i stedet for? Og det tog jeg sådan set bare hjem, fordi en dag tænkte jeg lige pludselig, det kunne jeg godt se, det gælder jo også herhjemme. Meget mindre målstok, men det gælder også. Nu nævnte du, at der er tikket en mail ind der klokken 5 i morges. Hvordan ser en typisk arbejdsdag ud for dig? En typisk arbejdsdag starter med, at mit vækkeur ringer ved 5:30-6 tiden. Og så bruger jeg 2-3 timer på computeren. Mails, holde mig opdateret om nyheder, tjekke, om der er nogen, der har sagt noget om mig det sidste døgn, som jeg ikke lige har opdaget. Tjekke de sociale medier op, Ritzau. Og så kører jeg herind. Normalt så vil jeg køre herind, og så er der møder. Først så har vi gruppemøder, vi skal i Folketingssalen og stemme. Jeg skal måske lige nu med det udviklingspolitiske strategi, jeg arbejder med, så skal jeg måske til forhandlinger med Christian Jensen, eller jeg skal høre fra Læger uden Grænser, hvad de mener om det, eller andre organisationer. Og så kan der være aftenmøder, enten herinde, eller debatter, jeg skal til ude i byen. Altså, så er der kan være gymnasieklasse, der har spurgt, om de må komme ind og besøge mig. Så viser jeg dem rundt og har en debat med dem. Så kan det være, at jeg skal ud til et eller andet debat i... det kan være hvad som helst, i udenrigspolitisk selskab, eller hvad ved jeg, et eller andet, en debat, og så kan det være, at jeg skal til kredsbestyrelsesmøde i Roskilde om aftenen. Sådan vil det vil være meget typisk. Det er ikke altid, at jeg har aftenmøder, men det er dog jævnligt. Er det simpelthen et døgndriftarbejde? Ja. Man bestemmer jo meget selv som folketingsmedlem, ikke? Men jeg er her jo fordi, at jeg ikke kan lade være. Jeg er jo fordi, at jeg virkelig, virkelig gerne vil lave det her arbejde. Så derfor så er mit største problem, det er faktisk at få sagt nej. Mette, hvad kan du allerbedst lide ved dit job? Det jeg allerbedst kan lide, det er følelsen af at være på det rigtige sted i historien. Altså, jeg håber og tror og frygter lidt, men håber mest, at når historien skal skrives om 10 eller 20 eller 30 år, så stod jeg det rigtige sted. Og det er jo noget, der er blevet mere vigtigt for mig nu her, synes jeg, i sidste års tid, hvor at jeg føler, at verden bare er på vej i sådan en eller anden ny konservatisme, religiøs vækkelse, lukken sig om sig selv, som jeg virkelig, altså synes jeg, dybt bekymrende. Og amerikanerne kan finde på at vælge en eller anden Jeltsin-type, som er ligesom BMLM-Jeltsin-agtig, til præsident. Altså, så er vi virkelig et sted henne, hvor at der er vigtigt, at nogen af os, vi kapper hælene i og siger, at verden er altså bygget bedst på fællesskaber. Og det er der ikke så mange af lige for tiden. Så det er nok det, der for alvor driver værket for mig. Det er at holde fast i, at vi har brug for fællesskaberne. Kan du give et eksempel på noget, du var med til at gennemføre, da du var minister? Jamen altså, jeg gjorde Fødevareministeriet til et meget mere grønt ministerium. Jeg flyttede millioner og halve milliarder af kroner over på grøn vækst, kan man sige. På økologi, på miljøvenlige driftsformer. Den slags. Jeg fik gennemført en fiskerireform. 17 timers forhandlinger den sidste nat, som er historiens mest miljøvenlige, bæredygtige reform, hvor både der tager hensyn til at der skal være fisk, men også at de skal fiskes på en bæredygtig måde. Altså det her med at smide fisk ud på grund af kvoter, og så smider man dem ud og fanger noget nyt, det er slut. Altså der er virkelig nogle ting, man kan sætte fokus på. Ellers er det jo, altså det er
generelt meget svært at sige, at der er én ting, altså én politiker, som har løftet én sag. Men hvis jeg nævner noget. Postnummer i Herringløse. Jeg er helt sikker på, at alle, når jeg siger det, smager, trækker lige på smilebåndet. Men der er folk i Herringløse, som ikke, hvor de var bange for, at ambulancen ikke nåede frem, fordi de havde postnummer sammen med en anden region. Og få ændret det, og mange havde prøvet før mig, men det lykkedes, og de var glade. Det er en lille bitte ting, men det siger lidt om små ting, som alle andre kan være ligeglade med, men lige præcis de få mennesker, der bor i Herringløse, for dem betød det noget, og det kunne jeg hjælpe med. En anden ting der, og det kæmpede jeg, og jeg fik lidt hjælp fra Svend Auken, men ellers stort set alene igennem, det var nøglehulsmærket. Det nøglehulsmærke, som vi alle sammen kender, især på brød, altså det sunde valg i supermarkedet, det kæmpede jeg igennem. Jeg gjorde det sammen med en kvalitetsdirektør i Coop. Vi besluttede os for, at nu skulle vi have det mærke. Og det var op ad bakke, men det lykkedes. Hvordan ser du på fremtiden for din politiske karriere? Jamen altså, jeg er slet ikke løbet tør for kræfter endnu. Så det er fantastisk at fylde 50. Men det er jo også dejligt med sig alle de mennesker, der gider at komme og sige til en, at de faktisk synes, man gør en ordentlig indsats. Så får jeg jo bare lyst til mere. Og det har jeg jo. Thank you.